GOG TV præsenteres i samarbejde med Faaborg Pharma. På søndag står den på Kiel på udebanen. Hvad bliver det for en oplevelse? Det bliver en selvfølgelig en kæmpe oplevelse. De har mange tilskuere, som vi i Danmark måske ikke er så vana til. Det er kanskje det største hållet nogensinde inom håndboll, så det blir en fet upplevelse. Ja, jeg har spilt en gang mot Kiel og en sejr, så jeg hoppas at jeg tænker fortsætte på den og ta to slippe. Jamen, Sparkasse Arena i Kiel, det er jo en legendarisk hal. I gamle dage, der var det Barcelona Palau, der var mekkaet for tophåndbold. Både i 90'erne og 0'erne, der har det jo været THW Kiel, der vandt masser af tyske mesterskaber i træk og fik også nogle Champions League-titler. Og jeg har været heldig at spille der både i min tid i GOG, hvor jeg sågar også havde vundet en gang dernede, kan jeg huske, i min tid i Ciudad Real, hvor jeg var med til at vinde Champions League-titel i lige præcis Sparkasse Arena. Og også med FC Berlin, så jeg har været der nogle gange, og det er en meget, meget speciel oplevelse for alvor involveret, fordi det er en meget, meget intens kulisse og meget trofaste fans, der altid bakker deres helte op, så det bliver en kæmpe stor oplevelse for os alle sammen, både på og uden for banen. Selvfølgelig bliver det en jättesvår kamp, og vi er nødt til at spille på 100% i hver eneste situation for at komme nære dem. Vi täcker upp bra, vi springer god kontra och spelar gott angrepp. Så att vi har alla delar. Men det är klart, det är forskjell att spela i en jämmerliga och möta Kiel på utebanan. Så att, det blir en väldigt svår uppgave. Men vi har spelat gott i tiden och har en god självtillit och ska gidden gas.